mig. Vi skulle lave sådan en udfordringsvideo, hvor vi skulle æde mega meget klamt. Og så, og det kommer ind på vores blog, og så sender vi og så sender vi linket til jer. Så kan I gå ind på bloggen og se videoen, fordi de kommer ikke ud på Facebook. Og vi skal starte med rugbrødsstykker i vand, og det er fucking sindssygt klamt. Og så tager vi et... Og vi har altså sådan noget ved siden af, sådan hvis det smager meget klamt. Ja. Okay. Okay, 3, 2, 1. Okay, det skal I ikke gøre. Aldrig gør det. Så dør I. Det smager klamt. Og så som nummer 2 ting, så har vi sodavand med remoulade og peber og salt i. Sådan her. Og vi ved ikke lige, hvor meget I sagde, men vi tog bare sådan lidt. Og det ser meget, meget, meget klamt ud. Okay. Jeg glæder mig. Okay, 3, 2, 1 nu. Heller ikke godt det derhjemme. Men, så vil jeg lige lov at sige, fordi vi spiser det her rene remoulade, det er fordi, at Lasse, han sagde godt nok, at vi skulle spise mayonnaise, men det har vi ikke noget af, heldigvis. Så vi spiser bare remoulade. 3, 2, 1. Okay, så slemt er det heller ikke, men det er ikke min livret. Nu skal jeg så finde på nogen selv, for det er så ret lidt. Okay, og ja. Altså, der var jo ikke så mange, så nu finder vi bare lige på et par stykker selv, og det skal nok være klamt. Hvad skal vi prøve? Vi kan tage riskiks med remoulade. Det er så ikke særlig klamt. Jo, det er. Nej, det er ikke. Jo, det er. Nej, det er ikke. Det er klamt. Okay, vi deler bare en basis. Ja. Værsgo. Og nu skal vi altså spise riskiks med klam remoulade. Ew. Det er bare klamt. Skal vi gøre det ekstra klamt og putte salt og peber på? Ja. Okay. For at det ikke er for kedeligt, så putter vi salt og peber på. Jeg ved godt. Det var ikke mig. Der skete ikke noget. Peber. Ja, jeg vil smøre mit remoulade ud, fordi jeg synes, at det kommer over det hele. Så. Okay. Nu er der riskiks med salt og peber og remoulade. Venter det på, Katrine. Prøv at tænke, jeg har 2 dele, og det har hun ikke. Okay. Det er bare ikke fair. Ja, vi har alt det her klamt, og så kommer det altså op igen. Okay, 3, 2... Øjeblik. 3, 2, 1... Jeg synes bare, det smager rigtig. Jeg kan overhovedet ikke smage det. Jeg kan slet ikke smage det. Hvor er det klam. Nej, hvor nu er det. Det spiser jeg aldrig igen. Nej. Okay. Okay. Det er ulækkert. Nu kan vi prøve æble med... jeg kan lige prøve at se, hvad vi har i køleskabet. Nej. Æble med ost. Og det er Ost og kajsalat. så er det ost. Og så skal jeg tro kajsalat. Det kommer til at smage rigtig lækkert. Vi deler bare det. Vi skal lige finde kniv. Ja, for det er altså lidt spild. Så derfor tager vi altså 2. Okay. Helle for det.
Heller for det mindste. Jeg skal jo ikke æde det hele. Nej. Isabel! Min fingre. Nemlig. Okay. Og så knækker det bare. Okay. Et æble med karrysalat. Altså, jeg starter lige med osten på. Men de skal æde det samtidig. Der skal begge ting på. Au. Og det er ikke så meget, vi putter på. Det er bare lige sådan en lille bit smule. Og Isa, du skal altså også have på halvdelen af dit æble. Prøv at se her, ligesom jeg har gjort. Hvor klamt. Og så har vi puttet det på halvdelen af æblet. Karrysalat. Så er det klamt. Og noget ost. Au. Så putter vi en lille smule karrysalat på. Så. Nej, Tro mig, det her skal I ikke glæde jer til, hvis I skulle prøve det. Jeg siger bare, at alle jer... Jeg har gjort det på en anden måde. Alle jer, det I har bestemt, det også. Det kommer jeg så til at fortryde. I får genkendt. Ikke også, Isa? Ja. Vi skal i hvert fald også noget dobbelt så klamt, hvis det er jer, der skal lave sådan en. Okay. Ser det ikke lækkert ud? Nej, okay. Nej, jeg har ikke mere cola. Jeg skal lige have noget fyldt op. Du tog det sidste. Ja, jeg mener det. Okay. Okay. Og der må vi ikke spille ud, for det er noget, vi skal tykke alt det der. 3, 2, 1. Au. Hvor meget som overhovedet kan det karry for det? Au, au, au. For noget har fået ud. Okay, det skal man altså ikke gøre. Nej, vi kan stoppe. Smid de der blod. Jeg mangler det der. Det smager faktisk fint. Okay, jeg har stadigvæk ost, men jeg har spist karrysalaten, som I kan se. 3, 2, 1. Okay. Det spiser man bare aldrig. Okay. Nu skal vi prøve rosiner med... Hvad skal der på rosinerne? Rosiner med rosiner. Nej. Og der skal vi tage en teske der. Wow. Ej. Jeg kaster sig op. Du ville selv være med, og du selv et tur og spise klamme ting. Det tror jeg også godt. Indtil nu. Vi skal bare... Så er det for ikke at have remoulade i flere år nu. Sådan, okay. Okay. Rosiner med... Og det skal altså være noget, man... Ketchup. Det kan man dryppe på. Jeg tager på rosinen. Ej, jeg skal ikke spille rosiner. Selv på. Du skal have lige så meget som mig. Rosiner med ketchup. 3, 2, 1. Au! Skylle. Mit det sank jeg med det samme, fordi det smagte salt også. Okay. Men helt ærligt, i hvert fald, jeg vil råde jer til ikke at drikke det her. Øjeblik, jeg kan lige prøve at vise det. Så
Sådan der ser det ud, og det er fandme klamt. Og der er remoulade og peber, klumper og salt og sodavand i. Ja. Okay, men det var det for denne video. Ja, hej hej. Hej hej.